Claus Bondam, teknik- og miljøborgmester i København, har siden januar 2006 spenderet 1,3 millioner kroner på repræsentationskontoen, og det gør han til landets dyreste borgmester. Claus Bondam har blandt andet brugt 1.500 kroner på make-up, 46.000 kroner på specialdesignet takkekort og 15.000 kroner på coaching, regninger som han har afleveret i sit forkontor. Bondam selv mener, at hans forbrug er på 383.000 kroner, når man altså ser bort fra enkelte store engangsudgifter som en ny borgmesterbil, en stor velkomstreception, og det mener Bondam er rimeligt. Overborgmester Ritt Bjerregaard, som vi også ser et billede her, har i samme periode brugt under det halve. Først skulle vi have en